Hvad så der? Interviews på vandet. Musicalen er startet, dag 2 er i gang, og værkstederne de kører derude. Hej. Hej Johanne. Hej Oskar. Sig mig, hvilket værksted er I lige nu? Jamen, vi danser. Ja. Hvordan er status ellers på, her på dag 2? Jamen, det går rigtig godt. Vi er nået langt. Ja. Det er fedt at høre. God arbejdslyst. Tak. Hej Hjalmar. Hej Gryner. Hvilken værksted er vi på her? Vi er på musikværkstedet, bandværkstedet. Hvordan går det her på dag 2? Det går rigtig, rigtig godt faktisk. Vi er faktisk næsten allerede færdige med alle vores sange. Jamen, fedt. Ja. Som du kan høre, spiller det på musiklinjen. Det er sådan rigtigt, du fortsætter bare. Hej Hjalmar. Hej Victor. Går det godt på jeres værksted? Ja, det går meget fint. Hvor er det, du er? Kor. Hvilke sange får I sunget? Vi synger Elsker dig så meget, og Friends will be friends, og Op hvor solen ikke skinner, og alle sådan nogle dejlige sange. Og det går bare godt. Ja, altså, det er fint nok. Okay. Hej drenge. Hej Jul. Hej Jul. Hvilken station er I på? Vi er på Lys. Ja, Lys. Går det godt? Det går fremragende. Vi har taget 3 lamper på 20 minutter, og vi har 31. Imponerende. Jo tak. Hej Højland. Hej. Hvor er vi henne nu? Hvor er vi henne? I køkkenet. Vi synger. Yes. Hvad skal I lave i dag? Vi skal gøre rent og så har vi lavet 5 liter kaffe, vi skal drikke. Tag i hånden, hvad I skal gøre. Hygge jer. Hej Laura. Hej. Og hej Vilma. Hvilket værksted er vi her lige nu? Kostymer. Okay, og hvad har I holdt jer beskæftiget med? Ja, vi har lavet tæskesen. Okay, det lyder rigtig godt. Hvordan har det gået nu her indtil videre, nu hvor vi er på dag 2 af musicalen? Det er gået meget godt, vi er blevet færdige med den. Okay, det er super godt. Hvad er jeres forventninger for den her musical? Hvordan tror I, det kommer til at gå? Godt, tror jeg. Ja. Det er rigtig godt. Hej Anne. Hej. Hvilket værksted står vi ved her? Vi står ved rekvisitter. Og hvad har du gang i? Jeg vil gøre det her, som er vores kontrolpult, rent fra vedmængden. Okay, men synes du, det går godt her på dag 2? Jeg synes, det går ret godt. Vi kommer meget fremad. Nu får vi snart noget spraypaint, og så bliver den sgu meget pænere, end den er lige nu. Okay, fedt. Hej Gryner. Hej Rice. Hej Oskar. Og hej Malte. Hej. Hvad for en værksted er vi på nu? Vi er på Scenebyg. Ja. Hvordan går det her på dag 2? Vi er stadig godt i gang, så vi kan se, så vi er med at bygge sidevæggen op. Ja. Og vi skal ud og male nu her. Ja, og så er vi ved at være færdige med stillads også. Rigtig lækker. Ja, det er fantastisk. Hvordan med gejsten, Malte? Er den her stadig? Vi er top humør, og vi er klar på det her. Vi gør det sammen, som fællesskab. Hej Franco. Hej Oskar. Hvad for en værksted er vi på nu? Vi er på indgangspartiet. Fedt. Hvordan går det? Det går super fint. Det går super fint. De arbejder benhårdt alle sammen. Også her på dag 2. Gejsten er stadig... Ja, lige lidt hård start, men det er blevet bedre. Det er fedt.